Ich kann das gebacken und unser Wiesam halt. Besser bloggen! Ja, also mein Name ist Sarah. Er hat mir einen Film in die Hüge vorgelegt. Oh ja, direkt die Baby Skittles. Die Skittles haben einen Skittles. Sommer auch direkt gleich like den Skittles. Mit den Skittles werden. Also wir arbeiten lidt om måske køre en tur eller noget. Ja. Vi jo faktisk ude på Lars Tønskeds mark. Der var marker overalt. Der tog bussen her, jeg var sådan, hvor er jeg henne? Er det hyggeligt? Jeg var sådan, er vi i Jylland? Kan du løfte den? Åh, oh, okay. Altså, skal jeg hjælpe, eller hvad? Nå, det klarer du. Skal vi lige se et roomtour af dit værelse? Er det okay? Der har vi en seng. Ej, et lille klædeskab. Og så har vi et lille kaffespot herovre. Tror jeg ikke. Tror du ikke det? Og så et lille make-up spot her. Det er så cute. Jeg overvejer lidt at lade være med til jakke. Det er det, jeg skulle til at sige, at jeg ville tage jakke på, fordi jeg skulle skjule min bukser. Er det rigtigt? Vi har fået en idé, og det er, at vi skal i field. Sarah har fået en mere cute jakke, og jeg bliver nødt til at have den. Den skal vi... Ej, jeg fik det. Og vi har fået noget, jeg så den gang. Det er det. Hej. Blå sko på, vi har blå bukser og blå sweatshirt. Det er blåt tema. Det kan noget. Og jeg har også en blå halskæde på, så... Jeg vil se catwalk her. Wow! Mit cover, det er også blåt. So matchy. Altså, jeg ligner ikke, at jeg skal i seng. Nej, prøv nu at se en sol. Hvor er bilen? Der har vi den lille Fiat. Skal jeg køre? Nej, det skal du ikke. Er du sikker? Nej, skal jeg ikke lige køre? Oh my god. Nu sidder vi i en Los Carlos, og vi kører en lille smuttur til Fjord. Ja. Jeg får lidt dårlige næver af det her. Måske jeg tager den her af. Welcome to get roadkill with me. Undskyld, hvad siger du? Skal vi dø i dag? Hvorfor ikke sidder jeg forkert? Ej, det må du ikke sige. Jeg bliver bange. Skal du passe på ham der, ikke? No. Ham her, er det en ham? Det er det nu. Det er en ham. Det er Kenneth. Så har vi bare halvt tag. Det er så fint. Skal jeg gøre det imens? Ja. Okay, det er den der. Nej, den der. Jeg tager den sammen. Så er vi parkeret, og nu skal vi Nu shoppe! Okay, vi bliver altså lige nødt til at huske, hvor vi holder. Ja. Vi kunne eventuelt tage Joe. Nej, vi har lige tænkt, jeg har fucking bag. Okay. Der har vi Emmy. Den er super cute. Den er så sød. Nu skal vi ind og overraske Malou. Malou. Hej Malou. Hej. Thank you. Vi har fået chokoladebolle. Okay, så jeg har aldrig smagt den, så jeg glæder mig til at smage sådan en. Så skal vi simpelthen have food. Det blev pæde. En pep med drinks, kunne jeg sige. Vi ser det først, når vi kommer hjem, så glæder jeg. Jeg håber ikke, det er godt herude. Det ligner det godt, men det er det også ikke. Jeg kunne faktisk godt tænke mig en fax, tror jeg. En fax. Nej, se nu der. Nu har jeg ikke tænkt mig at spise tomater, men det er kraftigt af banane. Ej, det tager sko ud. Det er da en sej ben. Ja, det er ikke meget nice. Vi står, eller hvad? Hej. Jeg kan ikke se mit ansigt for helvede. Altså, det er fordi, jeg er to hoveder højere end dig jo. Vi har tænkt os at lave en styling for Sarahs værelse med nogle nye plakater. Sponsoreret og betalt af Desenio. Jeg har stillet rabatkode til jer, og kodet er JosefineDale10. Og koden giver simpelthen 10% ekstra på deres midtsæson sale. Og det gælder simpelthen til midnat den 7. i 4. Men jeg tænker, vi skal få åbnet den her bad boy. Nu er så stor. Den er så stor. Det skal simpelthen udskiftes. De her billeder med nogle lækre plakater. Og hvad med den her? Skal den også? Jeg skal den ikke. Vi finder ud af, hvordan det bliver, men det skal nok blive skide godt. Glæder du dig til at få et helt nyt værelse? Det ligger jo. Hold da kæft. Så har vi nogle flotte, lyse trærammer her. Og så er plakaterne i den her. Ej, spændende. Cute. Vi kører lidt det her sådan lyserød til ej, jeg dør. Det er simpelthen en speciel gave til Sarahs kæreste. Ja. Jeg får lige et par bryster at kigge på. Værsgo, Philip. Så cute. Så det der matcher. Så. First plakat done. Oh my god. Ej, vi er simpelthen fuld gang. Vi har næsten fået alle plakater i rammer. Oh, ej, Sarah. Hvad for skal hænge der? Wow. Sådan en nummerpige. Altså, det er mega pænt. Det er virkelig flot. Og nogle pale farver passer perfekt til dit sengetøj. Også bare sådan, det her det passer perfekt jo. Ej, pænt. Wow. Last plakat. Let's
Vi skal lige smage, eller jeg skal smage den her chokoladebolle. Ej! Hvad? Jeg troede ikke, det var sådan hår i det. Jeg troede, det var blød. Den har sådan en hårskal, og så sådan noget mus. Men her. Er det ikke godt? Det er jo godt, jo. Ej, den er så god. Ej, den er meget god. Og, okay, der er sådan en hård skal, og så med kokos udover, og så er der sådan en mus indeni. Day 2. Er jeg sulten? Jeg er meget sulten. Det er det faktisk også. Ej, jeg håber det godt vejr igen i dag. Det ser sådan ud. Jo, det skal nok blive godt. Got the cheese, det skal vi have. And they got the rye-ries. Ja, yeah. Så er der boot. Talking to them. Mærke. Jeg skulle sammen til smørfer. Jeg synes, du ser det i en mærkelig måde. Hvis jeg bare havde lavet en eller anden klatte, det var sådan, ej, oh my god. Jeg ved ikke, hvor det ligner. Måske jeg skulle lige have startet vloggen ved at kigge på deres ud. Hold da op, mit hår ser næsten. Men på måneder sammen, i dag er det fredag, og vi er lige skidt op. Jeg har sovet med Sara. Vi har lige lavet noget breakfast. Og så her, noget tid skal jeg mødes med Bex, så skal vi træne. Fordi jeg er begyndt i fitness. Jeg har mit træningstøj på. Jeg skal ikke træne i den her, men den smider jeg lige af. Nej, Der er pisse lyst, jo. Jeg har lyst til grimme ud. Vi vender på mad. Klokken er kun 8 om morgenen. Du går lige til kilde. Det er bare for fest. For fest. Det sker bare. Ikke med at grine, mens jeg har mad i min mund. Pisse pinligt, mand. No. Nej. Fuck dig. Kartoffelsnummer. Vi ses, Mørken. Nej, det skulle jeg bruge til. Mac. Vi har bestilt 2 McMuffin bacon. En cheeseburger menu. Den er ligegyldig. Det var lidt en, savior, hvis de andre ting ikke virkede. Så vi bestilt spicy chicken cheese. Nej. Wow! Oh! Ikke rå i lejligheden. Det er irriterende. Spicy chicken McNugget. Jeg skal ikke kunne tage noget tøj på, det er faktisk meget mærkeligt, du står i far over kroppen nu. Må jeg bruge noget som ketchup eller eller andet? Det er det mærkeligste køleskab, jeg nogensinde har fucking set der. Hvorfor er det blevet en buffet? Okay, jeg har aldrig nogensinde prøvet spicy. Hvad hedder det? Nuggets? Nå. Er det meget stærk? Nej. Er det spicy? Ja. Ah. Uha, det lyder lidt spicy. Jeg skal tage overhovedet. Hvor mange har du allerede spist? 20 eller hvad? 20, ja. Jeg skal lige prøve den her. Det er bare nok i det i min mund lige nu. Yay! Yay! Det kan du godt lide. Fordi Jose åbenbart er sådan lidt god til sin hot sauce. Så hun sriracha chili mayo. Jeg er afhængig af sriracha. Wow, hva? Ej, det var virkelig hyggen. Ej, det var det ikke.